God morgen alle sammen. Jeg er tilbage allerede igen. Det er i hvert fald allerede for mig, for det er kun 2, 3, 4 dage siden, at jeg sidst vloggede. Og vi tænker ligesom, at vi skal lidt mere ind i det her vlogging-halløj igen, fordi at vi var inde i sådan en rimelig god rytme, men den kom vi lidt ud af. Men i dag, så skal der ske en del ting, tror jeg. Yes. Jeg skal i hvert fald lave nogle ting her i dag. Lige nu sidder jeg bare lige hurtigt og klipper en video. Jeg burde lidt læse op, men det gør jeg bagefter. En video til Hold Beauty-kanalen, fordi at der har vi ikke uploadet nogle videoer i ret lang tid. Så det tænker jeg lige, at jeg skulle have ordnet sådan, så den kan komme op i dag. Først og fremmest så skal jeg i hvert fald her klokken 2 ud til min lillebrors efterskole og se noget opvisningshalløj noget. Og så skal jeg derefter i aften til Comedy Zoo, og der har jeg faktisk aldrig været sammen med veninde Emilie. Jeg tror måske jeg filmede det i en anden vlog, hvor jeg lavede sådan nogle kort til hende, hvor jeg gav hende sådan en, nærmest min egen gavekort til at se Comedy Zoo, ikke? Og det var i december, så nu bruger hun dem så sådan nu et halvt år efter, yes. Og der skal vi så ind og se sådan noget comedy, yes. Og jeg ved ikke om I ved det, men jeg er super dårlig til sådan noget comedy. Jeg har det med at enten slet ikke grine, eller så griner jeg inde i mig selv, fordi at det ikke, jeg kan ikke få det sådan ud, ja. Og så er jeg rigtig dårlig til at forstå jokes, og det tager mig tit sådan lige lidt tid at lige forstå det, så jeg håber, at jeg kommer til at synes, det er sjovt. Nu til hvad skal det godt nok blive en god tur, men det skal vi i hvert fald her i aften inde i København, så der skal i hvert fald ske nogle ting i dag. Så jeg tænkte, at I bare ville tage med, sådan, så I kunne se sådan en god lørdag i min læseferie. Så er jeg blevet færdig med at klippe den der video. Og jeg ser virkelig, virkelig død ud lige nu, hvilket jeg også er. Og lige nu har jeg ikke nogen undskyldning for ikke at læse op til min eksamen mere, så det bliver jeg lidt nødt til at gøre. Men klokken er lige nu lidt over 11, og vi skal køre klokken 1, så derfor så har jeg kun 2 timer. Jeg skal altså også nå i bad, for lige nu så ligner jeg virkelig det værste lort. Også fordi at i går, der var jeg over hos Julie, og så var hendes kæreste også, Magnus, som I jo har set før. Og så, det er virkelig en dårlig vinkel der. Nå, men og så lavede vi bål, hvilket vil sige, at jeg lugter måske en lille bitte smule af bål. Og den lugt vil jeg helst ikke bære rundt på. Så jeg tænker ligesom, den skal væk, inden jeg tager afsted og skal hen på min lille efterskole. Så ja, lige nu så kommer det ikke til at ske noget mega interessant, så jeg kommer nok bare til at vende tilbage, når det er, at jeg laver noget, der er lidt mere interessant at kigge på, end mig, der læser op til mine eksamener. Så har jeg været i bad. Jeg har været en lille bitte smule produktiv i forhold til at læse op, men jeg vil gerne have noget mere. Lige nu lukker jeg et vindue. Yes, men vi skal snart ud af døren her om et kvarter, så derfor så er jeg lidt stresset, for I kan godt se, jeg har lige prikket en bøvs på næsen, ikke? Jeg kan ligesom ikke tage det op sådan her. Det kan jeg nok godt, men det har jeg ikke lyst til. Super vinkel. Sådan. Skal I se, der er en tegning her. Det er sådan en, min veninde lavede, da hun var lille. Jeg vil forsøge at rette op på ansigtet og håbe på, at det kommer til at redde mig. Nu er vi kommet ud i bilen og er på vej til Markus' efterskole. Forældrene de er med. Vil I sige hej? Hej. Hey. Og så kører vi nu. Det tager cirka en halv time at køre derud, i hvert fald i min fars tempo. Haha. Ej, det var sjovt. Jeg har faktisk lagt mærke til, at jeg bruger faktisk 25 minutter. Men der så siger 25 dig. Ja. Okay, det skal I aldrig give mig et challenge. Du må ikke køre for hurtigt, far, så du kan ikke bevise andet for. Det gør der heller ikke. Jeg kører warp speed. Den er 5 år. Nej, den er 4 år. Ja. Men i hvert fald så kører vi derud nu, og jeg tænker først, at vi lige vlogger videre, når vi er derude. Fy for sagen, der er en kæmpe edderkop. Ser du det på bloggen? Ja, deroppe. Ej, få den ud. Op i loftet der. Lad nu være. Tag nu, mor kan ikke bevæge sig. Ej, det kan jeg slet ikke klare det der. Det skete også for mig den anden dag, da jeg selv kørte bil. Så, ja, den er fucking god, ikke? Markus han elsker også skraldfischer. Så er vi på hans efterskole, og vi lige samlet op, for at han kan køre med i 10 meter eller sådan noget. I 10 meter? Nice. Ja. Gud, hvorfor har jeg ikke vist kattekillingerne på vloggen? Ej, vi har fået kattekillinger. Ej, øv. Ja. Ej, det var dumt. Øv. Nå, hvad vil du sige nu? Velkommen til min efterskole. Jeg håber I kan lide den. Whatever. Whatever. Da vi spillede... Så Markus han viser os rundt på efterskolen nu. Han er meget stolt af sine beachvolleybaner. Nej. Det er ikke ligesom, kan du huske ned på... Så er det tid til at sige farvel til den lille gnom, så vi kan se lille mere. Ja, det har været meget hyggeligt lige at se ham, og nu tænker jeg, at nu blev vi lidt trætte af ham, så nu bliver vi nødt til at tage hjem. Ej, det passer ikke. Hvornår er du hjemme igen om en uge? Ja. Fredag, spørger dig. Vi ses, din lille gut. Vil du sige farvel? Vel, I må hygge jer. Ja. Ha' et godt liv. Alle sammen.
Så er jeg hjemme hos Emilie. Jeg har været hos min lillebror, som I har set, og så har jeg været ude og drikke noget. Okay, det skal vi snakke om. Det skal vi også snakke om, og du får jeg også Frederik til at se det. Frappé eller frappe? Hvad vil du sige? Ja, frappé. Er vi f***ing enige? Undskyld, man må ikke vande. Nå, men der har været ude med min kæreste og drikke frappé, og som han mener så, det hedder en frappe, og det gør det ikke. Godt nok så er vi enige om det. Jeg har vundet et væddemål, vi ikke har lavet. Og nu er jeg hjemme hos Emilie, som I jo har set 1000 gange før. Hun elsker kameraet, kameraet elsker hende. Og nu skal vi ud og spise noget mad sammen med hendes... Er det mormor og morfar? Farmor og far var tæt på. Og hendes farmor. Og så skal vi bare... Det er, ja, hvad er det nu? Det er din bror, han skal ind med Han er inde og stå ret for dronningen. Ret? Hele kongehuset. Ja. Så det skal vi se. Og så skal vi hen og se Comedy Zoo senere. Comedy Zoo. Hallo, ikke for noget, jeg har hele tiden troet, det hed Nørgaards Netflix. Så hedder det åbenbart Nørgaards Netflix. Vidste ikke det? Nej, det fik jeg at vide i dag. Så ja, men han kommer i hvert fald. Adios! Hej alle sammen, nu sidder vi i toget. Emilie er her stadig. Ja, og vi er på vej ind til... Hvad fanden er det? Håndsprit? What the fuck? Hvorfor har du det med? Fordi det er altid sådan helt klare fingre. Ja, vi er i hvert fald på vej ind til København nu. Vi skal stadig på Dybelsbro, og vi... For søren. Og så skal vi ellers bare... Hvad skal vi? Vi skal ind og have en bus, og så skal vi ind og se noget comedy. Hvor glæder du dig fra en skala 1 til 10? 12. Så er det det. Det er min fødselsdagsgave, skal du skifte. Nå ja, og det har jeg lige glemt at sige. Eller jeg tror, jeg har sagt det, men det var min fødselsdagsgave til Emilie. Jeg tror faktisk, jeg viser det ikke i en anden vlog, at jeg lavede dem. Ja. Og ellers så kommer der lige et billede ind af dem her. Du har billedet af dem. Yes, det sætter ind. Og så kan I se, hvor kreativ jeg var. Og det er så nu, hun indlyser det gavekort et halvt år efter. Sådan en rigtig god tid, ikke? Ja. Jeg ventede på det perfekte match. Du ventede på det tidspunkt, hvor jeg var mest... Du ventede på det tidspunkt, hvor jeg var mest broke. Men ja. Ja, det er faktisk nu. Og ja, så skal jeg også lige give hende en drink. Fordi det hører også mega i gavekortet. Men det bliver hyggeligt, og det bliver mega nice. Så er vi kommet ind til Los Copenhagen, og vi er klar til at komme ind og grine, forhåbentlig. Lige nu går vi på Lille Kongens Gade. Og det er som det var stræde. Nå, og ja, har vi noget at sige til kameraet? Glæder du dig mere nu? Så er vi kommet ind, og vi er meget glade, fordi vi er kommet helt forrest. Og hvad har du at sige? Er du glad for de der VIP-pladser, jeg har fundet til os? Det var sgu da mig, der fandt dem til os, ikke? Var det ikke det? Yes. Så er jeg blevet hentet af den gode Julie på Køkkenstationen. Og jeg skal bare have så meget igen. Jamen. Jeg kører mod af landet. Ja, det der gjorde jeg også for nylig. Julie, hun kører lovligt, som altid. Men i hvert fald så har vi været inde til comedy. Jeg har ondt i kæberne. Hvem så? Der var... Okay, nu prøver jeg lige at huske dem. Der var Mikkel Rask, tror jeg han hedder. Så er det ikke nogen, man kender? Jo. En der hed Staff, og så en der hed... Så var ham der... Martin Nørgaard. Og Jonas... hvad hedder han nu? Jonas et eller andet. Jeg tror sådan, det finder det. Jonas Mogensen, det var det, han hed. Ja, det var faktisk rigtig sjovt. Nogle var selvfølgelig lidt sjovere end andre, og jeg er jo ikke typen, der sådan rigtig enten forstår eller kan grine til comedy. Hvorfor tager du så ind til comedy? Jamen, for det var jo min gave til Emilie fødselsdagsgave. Det var rigtig lang tid siden, men så har vi så gjort det nu, og så drak vi så gav jeg hende også en øl, og så var det ligesom bare mega hyggeligt. Men det var faktisk rigtig sjovt, men det var fordi, jeg foretrækker at grine indeni, fordi jeg gider ikke bruge mine kræfter på at grine. Altså sådan har jeg bare lidt. Altså sådan har jeg det lidt nogle gange. Altså, for da jeg begyndte at grine første gang, så var jeg sådan lidt, fuck, skal jeg sidde her i 2,5 timer og grine? Shit. Du er det eneste menneske, jeg kender, der ikke kan lide at grine. Jamen, jeg kan godt lide... Jo, du skal ikke sige, at jeg ikke kan lide at grine. Hvem griner måske sådan herre meget? Jamen, hvorfor gider du ikke sidde og grine? Jamen, til sådan noget opsat noget, der vil jeg hellere bare sidde og holde min kæft og så grine indeni. Okay. Og jeg vil vildt gerne ind og se Comedy Zoo igen. Det kan vi også gøre på et tidspunkt. Jamen, vi skal ind og se det med Marie. Ja. Eller hvad? Nå ja, det har vi givet en gave, det er rigtig. Ups. Den har hun så heller ikke brugt endnu. Nå, men det blev i hvert fald mega hyggeligt. Jeg synes faktisk, det er mega sjovt. Så ja, det... Jeg var inde og se Legally Blonde. Yes. Med Marie Jeding. Jedi. Jeg kalder hende Jedi. Ikke Jeding. Der er ikke noget N i. Jeg tror mere, det er Jedi. Jeg tror, det der er ikke noget N i. Jedi så. Ja. Okay. Hun er dygtig. Jeg synes, det er mærkeligt med mennesker, der kan synge godt. Er det med mig? Jeg synes, det er fordi, det er sådan, du ved... Jeg omgås ikke rigtig med folk, der kan synge. Jeg omgås med folk, der kan danse.
Så når jeg ser en, der kan danse godt, så tænker man sådan, ja, fedt og sådan noget, men det er ikke fordi, jeg tænker, wow. Hvordan tænder man det lys? Det var ikke lyset, den der. Ja, i hvert fald... det var godt nok rødt. Nå, i hvert fald så bare sige 1000 gange mega mange. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med, og så fik jeg også lige set Julie her til sidst i vloggen, så hun er også med her på vloggen, men stadig. Det var ikke frivilligt. Jo, det var. I hvert fald så vil jeg bare sige tak fordi I så med den her video. Jeg håber I synes det var sjovt at se med, selvom det bare var en stille og rolig og hyggelig dag. Og så må jeg også bare huske at like, abonnere og kommentere, og så ses vi i vores næste video. Hej hej!